Hej og velkommen til Signe Hammerslag. I dag er vi ved den her smukke villa i Løgumkloster, og den ligger lidt sydøst for spisesalen. Og lige ved siden af den berømte Signe Bus. Kom med indenfor. Og herinde har vi skorummet. Det lugter altid dejligt efter en hård træning. Her i villaen har vi et køkken-alrum og 2 badeværelser og 5 soveværelser. Så har vi også det her smukke, nye, moderne billede. Jeg kan ikke huske, hvor meget det koster. Martin, hvor meget var det koster? Ja, det er dyrt. Det er meget dyrt. Ikke sådan? Meget dyrt. Det skal lige siges, at væggen er nymalet. Ja. Her har vi så det første værelse i villaen. Hej og velkommen til K1. Hej! Hej, jeg hedder Mathilde. Jeg spiller golf. Hej, jeg hedder Julie. Jeg spiller fodbold. Hej, jeg hedder Emma. Jeg spiller håndbold. Hej, jeg hedder Josefine, og jeg danser. Hej! Her har vi så værelse 2. Og her bor jeg, og jeg hedder Jeppe, og jeg løber fitness. Og det her det er så Martin. Han er helt smadret efter intervaltræning på håndboldlinjen. Jeg hedder Mads, og jeg går fodboldlinjen. Og jeg hedder Frederik, og jeg går på linjen. Au! Ja, det her det er så vores værelse. Og herinde har vi værelse 3. Jeg hedder Jonas, jeg spiller fodbold. Jeg hedder Lukas, jeg spiller også fodbold. Jeg hedder Sebastian, og jeg spiller håndbold. Og jeg hedder Eskil, og jeg er på skilinjen. Og så videre til badeværelserne. Herinde har vi drengetoilettet. Og pigetoilettet. Hej, velkommen til pigetoilettet. Men det bliver ikke rigtig overholdt. Det her er så vores gang, og her har vi også et varmeskab. Og herinde har vi værelse 4. Ja, hej og velkommen til K4. Jeg hedder Andreas, og jeg er på håndboldlinjen. Jeg hedder Simon, og jeg er på golflinjen. Og jeg hedder Mathias, og jeg er på fodboldlinjen. Jeg hedder Morten, og jeg er på fodboldlinjen. Og det her det er så værelse 5, og det er et 6-mandsværelse. Hej, velkommen til K5. Jeg hedder Laura, og jeg går på danslinjen. Jeg hedder Emma, og jeg går på fodboldlinjen. Jeg hedder Line, og jeg går også på fodboldlinjen. Jeg hedder Emil, og jeg er på fodboldlinjen. Jeg hedder Emme, og jeg går på håndboldlinjen. Og herinde bor jeg. Jeg hedder Nana, og jeg går på badmintonlinjen. Det var så villaen i Løgumkloster. Tak for besøget. Jeg skal lige huske, at jeg skal gøre det her. All the crazy things you do keep running through my mind. I wish I could control the way I feel. I've been overthinking this for far